Velkommen til Gudløs Torsdag. Den sidste i år, Gudløs Torsdag 15.0, tror jeg, vi kalder det. Ja, det er jo et år, man kan gøre status på, og jeg plejer også ligesom at tage nogle emner op i forhold til, hvad vi laver i Artistisk Selskab. Vi kommer ind på rigtig mange af de ting i aftenens andet punkt, som er den her live podcast med små ateister, som I måske kender nogle af jer. Så derfor vil jeg ikke stå og snakke utrolig meget om de her ting. Jeg vil dog sige, at det er lidt sjovt i et sekulært samfund, når man tager S-toget, så skal man jo lave korsets tegn for at komme ind igennem de der døre. Altså, det er jo, man står der, det virker ikke, så gør man sådan her, det virker heller ikke til sidst. Og så er der fri bane. Det synes jeg faktisk er et problem. Jeg føler mig krænket hver gang. Altså, sådan har jeg det bare. Men, og så vil jeg gerne komme med to undskyldninger. Den ene er mere alvorlig end den anden. Vi burde jo have lavet julegløgg i dag. Så det gør vi næste år. Næste år til den sidste Gudløs Torsdag, hvor det er juleafslutningen, kan man sige. Der laver vi julegløgg. Vi får lige fat på nogle af vores mange frivillige, som kan skaffe os noget. Jeg ved ikke lige, hvordan man lige sådan scorer sådan noget. Måske noget aldervin. Kunne være rent vin til sådan en lejlighed. Jeg har en anden undskyldning, og det er til en person, som ikke er her. Men som var her sidste gang, og jeg ved, det var første gang, han kom til det. Og han var en meget rar mand. Han så lidt muslimsk ud. Og jeg synes selv, at jeg fyrede en dårlig joke af. Altså, man prøver jo ikke, og nogle gange så går det godt, og nogle gange går det skidt, og bagefter nogle gange, så tænker man, det var måske ikke okay. Jeg havde håbet, hvor han var i aften. Jeg har prøvet at finde ud af, hvem han var, så jeg kunne sådan glatte lidt ud. Og det var fordi, at jeg sagde noget med en bombe eller noget. Og jeg tænkte, det er inkluderende. Altså, jeg ser en muslim, men jeg er ikke bange for ham, så jeg laver bombe-joken, ikke? Men det er selvfølgelig dumt. Så det synes jeg faktisk ikke selv var i orden. Så det har jeg tænkt mig, ja, nu ser jeg i hvert fald undskyld her, så hvis han ser den her video, så kan han da i hvert fald vide, at han er meget velkommen en anden gang. Er nogen, der siger noget til mig her? Nej, det er ikke. Så without further ado, jeg ved ikke, hvordan man siger det på dansk, altså uden mere omsvøb, så vil jeg egentlig bare byde velkommen til den første gæst, som vi har i aften, som jeg har glædet mig rigtig meget til at møde. Jeg er blevet belært om sidenhen, at for 10 år siden, eller sådan noget lignende, til en generalforsamling i Artistisk Selskab, der var han gæst. Og jeg synes stadigvæk, han er aktuel i dag, så han er en seriøs gæst hos Artistisk Selskab. Og han sagde ja, og han er her nu, så jeg vil gerne bede jer om at tage hjertelig velkommen imod vores præst, som blev brøndt, fordi han ikke troede på Gud, nemlig Torkild Krosbøl, som sidder lige herovre. Du er velkommen her på scenen. Se om det hele virker. Gør den det? Jo. Ja. Tak fordi du vil komme. Jeg er rigtig interesseret i at snakke med sådan en som dig. Nu har jeg trættet mange. Altså, jeg ved, der er nogen her, og også nogen, der ser videoerne, som godt kender min historie. Jeg er gammel Jehovas vidne. Eller gammel, det er altså tidligere Jehovas vidne. Så, og dengang, der regnede altså folkekirkepræster for. Altså, jeg fattede simpelthen ikke, hvad det var, de sagde. Og jeg regnede dem for at være sådan religiøse amatører, altså tro dog på det, I siger, og sådan nogle ting. Og så der i 2003, der er stadigvæk sådan, at jeg var på vej ud, ikke? Men altså, jeg var stadigvæk et Jehovas vidne, så var der en folkekirkepræst, som bekendtgjorde til stor, hvad som kaldte det, forargelse i offentligheden, at han ikke troede på Gud. Og det synes jeg var enormt interessant, og det kom jeg til at tænke på her, efter jeg nu er jo helt ude på den anden side, og det er gået helt galt, altså jeg er jo artist og formand for Artistisk Selskab og sådan noget, altså det er jo,
I mine gamle trosfælders øjne, så er jeg jo nærmest fanden selv, ikke? Hvad jeg tænker. Så jeg kunne godt tænke mig, du skrev en bog, og at vi lige tager den ned sådan fra starten af, så alle er med og kan huske begivenhederne omkring, hvad der skete. Du skrev en bog, der hedder En sten i skoen. Og i den kommer du til at skrive på en eller anden side, i en eller anden bisætning, at du ikke rigtig tror på Gud. Den første side i bogen. Og den første side i bogen. Jeg har desværre ikke fået fat i bogen, det må jeg så med det samme undskyld. Men jeg synes jo, det var nødvendigt for mig at gøre opmærksom på hvilken baggrund man skulle læse de kommende sider. Så derfor starter jeg for en sikkerheds skyld med at sige, at jeg ikke tror på en Gud, og en skabende og opretholdende Gud, og ikke på, de, på opstandelsen og det egentlige. Fordi så var det ligesom det side, så kunne vi forhåbentlig snakke om det, som så måtte kunne være i kristendommen, ud over det. Og hvad var det med det budskab, der ligesom rystede? Du må selv have blevet overrasket måske? Ja, altså min forlægger sagde til mig, at jeg kunne godt risikere en læresag på det der. Og sagde, det skal de da være velkommen til. Men altså... Jeg var overrasket over, jeg var selvfølgelig ikke overrasket over, at læserbrevskribenterne og i Kristeligt Dagblad ville gå til angreb. Men, og sådan den høje kirke, Indermission og så videre. Men jeg var overrasket over, i virkeligheden, at så mange af de mere besindige teologer også tabte kontinensen. Og at, måske især, at dem som... for hvem folkekirken var noget, de i hvert fald ikke kunne drømme om at røre ved en ildtang, at de var åbenbart lige så farvet over, at man kunne være præst uden at tro på en Gud. Det synes jeg skulle være mærkeligt, fordi de kunne da ikke ligefrem stå og savne ham, men det gjorde de åbenbart, fordi man muligvis synes, at det var for så vidt rarere, at man ligesom kunne få færdigdefineret, hvad det der kristendomsarv var for noget, at det var noget med det der mærkelige kukasseri af en... af himlen og lille Jesus barn og Gud, der gør sådan og sådan. I stedet for at se det som den, som det udspil i en sammenhæng, altså i en kulturel sammenhæng, forsøget på i forrige tider at bringe en eller anden forståelse af, hvad er menneskelivet og på hvilke vilkår leves det. Jeg troede, man godt kunne diskutere det, uden at skulle købe et gammelt og uddateret verdensbillede. Det kunne man altså ikke. Det er jo interessant, fordi du må jo have bevæget dig i nogle miljøer, hvor at det ikke har været så kontroversielt at tænke på den måde. Ja. Men det er ligesom om, det må ikke blive eksplicit. Mm. Eller hvordan havde du det med den oplevelse? Opdagede du en verden, som du ikke vidste var der? Eller var det ligesom fordi, at det blev offentligt på en måde? Ja, altså, nej, men sagen er jo den, at blandt teologer, der har man jo for så vidt diskuteret, det skyldes jo blandt andet også Nietzsche osv. Men der har man jo altid diskuteret, hvad man egentlig stiller op med de der ting der. Og i den mere intellektuelle diskurs der kunne det sagtens lade sig gøre at sidde og sige sådan nogle ting der. Men det, der chokerede mig, fordi nu er jeg ikke sådan meget intellektuel hovedet, jeg synes jo bare, at den diskussion, jeg havde deltaget i studiemæssige sammenhæng, at den kunne man skulle da prøve at folkeliggøre ved at åbne op over for de mennesker, som vi nu tager vi om den folkelige. Det var rimeligt, de fik at vide, hvad de egentlig går og snakker om og tænker på. Men det må man åbenbart ikke, og min biskop nummer to, altså Jan Lindhardt i Roskilde, han var jo uheldig at komme til at sige til Jørgen Flint Petersen, der var ved at dreje en film, om hele historien der, at der var altså nogle bakterier, der var kommet ud af laboratoriet. Og det siger jo for tydeligt meget godt, hvordan kirken tænker i sin egen selvforståelse. Jeg vil sige, vi kan godt have vores ting kørende her og diskutere sådan noget, men altså det der folk, ikke, det er jo trods alt Ane i kæret, hende skal vi sandelig sørge for, at hun ikke bliver forvirret med noget som helst. Så altså, og det synes jeg jo er dybt nedgørende at tænke på den måde. Det er jo rigtig pavekirkeagtig måde at tænke på. Men jeg spekulerer meget over det. Jeg tror sådan set, det hænger lidt sammen med, at det, der virkelig interesserer
præster og teologer. Det er kirken som institution. Det er ikke en skid, den historie om den her forløbende tømmer. Og det synes jeg er meget kedeligt, at det er sådan. Det tror jeg at faktisk, det er. Altså, man dyrker med en utrolig interesse altså alle mulige gamle former for ritualer og den slags ting der, og man kan ikke føle på noget som helst, fordi det er jo sagt, som om de har sagt, at Gud, altså det er ikke sagt, at andet end mennesker, som har prøvet på at forstå, hvad var det afgørende i tilværelsen. Altså, det lyder som en ret alvorlig anklage nærmest, det du siger der. Altså, at de er egentlig ikke så interesserede i det, de står og altså i budskabet, de er mere altså interesseret i institutionen. Ja, det tror jeg sgu. Og det må ikke. Det tror jeg, fordi jamen undskyld mig. Jeg har et havre spørgsmål, den havde ikke set komme. men jeg kan for min død ikke forstå, hvordan man, hvad skal man sige? Altså jeg mener, altså man taler og taler om Gud i kirken. Og så vil jeg sige, jamen det er jo klart, for det hører med i kristendommen. Ja, all right. Det var den gang tilbage i tiden, hvor den måde, man tænkte om verden på, okay, altså prøvede at forklare den på, naturvidenskabelig i gåseøjne, at der tænkte man i guder, eller Gud, eller hvad det nu kunne være. Og det er jo den, hvad skal man sige, det er den historie, den grundhistorie, det grundvilkår, som man troede det var, som man prøver på at sætte human erfaringsord ind på i den kristendom, der handler om en mand, der går rundt nede i Israel, ikke? Og jeg mener, hvorfor i hendes navn interesserer sig så forfærdeligt meget for et eller andet gespenst af en forestilling om Gud, når vi rent faktisk har en person at diskutere med? Altså, jeg ved godt, at det er ikke alt sammen lige ved vidunderligt faktuelt, det der er, men det er dog, altså det, at den historie nogensinde blev fortalt om noget så, hvad skal man sige, usexet som en tømmersøn fra Nazaret, det er i sig selv tankevækkende. Og der er nogle fordringsfulde måder at tænke om menneskets værdi på, menneskets ukrænkelighed og sådan nogle ting der, som jo, hvad skal man sige, ikke er gjort meget bedre, og det kan man sige, det kan heller ikke lade sig gøre, for når man siger, at garanten skulle være selve grundvilkåret, nemlig det der dengang var en gud, men som for os i dag, jo ikke, det giver ikke mening at bruge det ord selv nu længere, altså andet end som poetisk ord. Og når man ikke interesserer sig for den der besværlige tømmer, men interesserer sig vældig meget for Gud og engle og opstandelse og skidt og møg, så vil jeg sige, så er der altså noget, der er galt i forhold til forvaltningen af den grundlæggende historie. For vi ved jo godt alle sammen, at det, som på en eller anden måde rager os, hvis ellers det rager os, det er sådan nogle af de der påstande om, hvad betyder det der næste begreb? Hvad betyder det ansvar, vi har for hinanden? Hvad betyder det, at det er vigtigere, at vi holder af hinanden, end at vi har ret? Alt det kan jeg sagtens følge dig, men jeg tænker, at det her, det kunne tage for mange, altså det kan tage så mange digressioner. Hvad skal vi så egentlig tro på, hvad skal vi dybne og dybne og danne? Men jeg tænker, at vi lige bliver ved historien her. Altså, du kommer, altså, vi havde nogle år senere en præst inden for Brorsundskirken. Hvad var det nu hernede? Nu har jeg lige glemt hans navn. Men altså, han sagde i hvert fald, at han... Ramsdal, lige præcis. Per Ramsdal, han sagde, at han troede ikke på selve opstandelsen. Mm. Og han røg altså også til... han fik en sveder hos biskoppen. Det gjorde du da også, ikke? Hvordan var din historie? Blev du ikke kaldt til orden og skulle efteruddannes? Nej, jeg skulle ikke efteruddannes. Det turde de ikke. Eller de tænkte, det kunne ikke lade sig. Nej, men altså, det er også fordi... Altså, jeg havde... Altså, det, jeg synes ikke, det er rimeligt, men jeg havde altså et eller andet ry for at være en temmelig, hvad skal man sige, højrøvet teolog, som altså svarede voldsomt meget igen, og de var ikke sikre på, at det egentlig gik så godt, hvis vi skulle op og skændes. Så derfor skulle jeg ikke til det. Var du lige fra opstandelsen? Ja, det kan man godt sige. Ja. Men det, de så gjorde, det var, at de sagde, at jeg skulle skrive nogle opgaver, jeg skulle skrive. Og det kunne jeg sgu da for så vidt godt gøre. Men det, der var det onde ved det der, det var jo så, at de ville tvinge mig til, hvad skal man sige, at gå i den klassiske teologiske formulering. Mm. Og så sker der selvfølgelig det samme, som altid sker, at så dem, der ellers har kigget med og fulgt med i pressen, og så de siger, du siger gab,
altså, hvad er det lige for noget? Mm. Ja, fordi Pluto, den, hvad skal man sige, den folkelige appel, der trods alt var i balladen fra starten af, den bliver ligesom, hvad skal man sige, vasket ud, mm. eller vasket mere ud, siger. Ja. Så det var meget smart gjort af hende. Men du spurgte jo også om, at, altså, hvor det kom fra, hvornår det kom bagfra, mm. hvor man sådan noget. Jeg må lige sige, at jeg er opvokset på en højskole, og der skændtes man jo fandme fra morgen til aften om alt mellem himlen. Ja, ja. Og det har ligesom været min baggrund. Men jeg kan jo huske i 70'erne eller sådan noget lignende, for da jeg var dreng, jo, altså, der lærer jeg allerede mærke til de ting, at jeg tror Møllehave, han sagde, at det der stod i Gamle Testamentet, det var bare nogle gamle fabler, ja, og myter og så videre, ikke? Og det kunne man som Jehovas vidne slet ikke forstå, altså man tror slet ikke på deres egen bog. Så, og det kunne jeg egentlig, det har altid været et mysterium for mig faktisk, det her med, hvad tror en dansk kulturkristen på? Det kan selvfølgelig være et stort spørgsmål, fordi der findes 4 millioner af dem eller noget, 3,5 millioner. Men hvad tror præsterne på? Og det kan vi komme ind på, men jeg kunne godt tænke mig at spørge om en ting først. Sådan noget som præsteløftet. Hvordan stod du så i forhold til det? Fordi der skal du jo ligesom stå til ansvar over for den alvidende Gud, siges der, ikke? Og du skal også bekæmpe al lærdom, som går imod kirkens tro. Og det ser vi for eksempel i dag med nogle præster, der ikke er så glade for udviklingsteori og den slags ting. Mm. Og det skal man så gøre med henblik på den store regnskabsdag, altså hvor du står ved perleporten eller en eller anden form for dommedag og skal ligesom, nu skal Torkilds præstegæring lige stemmes af med den store regnskab, reviser. Altså hvordan har du med det præsteløfte der? Er det bare sådan en formalitet? Nej, ved du hvad? Jeg kan godt sige det. Jeg tror ikke på noget tidspunkt, at jeg interesserede sig for, hvordan jeg skulle klare mig ved perleporten, som du siger. Men til gengæld var de meget interesseret i, at jeg ikke rokkede ved kirkeskibet. Og derfor, så det var til glæde for dem, jeg skulle, hvad hedder det, genunderskrive i præsteløftet. Mm-hmm. Og det er jo i sig selv fuldkommen latterligt, det der. Altså, jeg skal lige sige kort om det præsteløfte. I ved alle sammen, er I sikker på, at paven er ufejlbarlig. Det blev han altså først i 1871. Men det var nogenlunde samtidig med, at man i Danmark fik det her præsteløfte. Vi havde haft det før, det skal siges, fra reformationstiden. Men altså det er bare ligesom lidt for blodigt på mange måder. Så det, men nu skulle laves noget nyt. Og det der var problemet i den 19. århundrede for statskirkerne og for den katolske kirke, det var jo, at folk var faktisk ved at begynde at blive moderne i hovedet. Så derfor var man bange for alt, hvad der var moderne. Og derfor laver man så det der pølsehorn af en præsteløfte, som er ganske aldeles ulækkert. Men altså, hvad pokker, altså, det er all right, altså, man må jo finde sig i, at det er jo til den formulering, der er, hvis man vil arbejde inden for det her hus, altså. Og det, men ligesom, også, hvis man skal finde sig i at tage en skør kostyme på. Jo, noget i den stil, det er, ja. Ikke, altså. Nå, men da vi så når, da vi får, hvad hedder, får parlamentarismen i 1901, så og hvor venstrebønderne, dengang de var grundfiske og før de blev højere, så sagde, det her er jo fuldt vores svæmme, det der præsteløfte, det lyder jo simpelthen så rejsefuldt, det er jo hånd mod grundfiske og alt muligt andet fornuftigt, for vi havde de folkelige vækkelser, ikke? Så siger jeg, væk med det der. Og så sagde nogle andre, sagde, ej, det gider vi sgu ikke, fordi et eller andet skal vi trods alt have, altså i ansættelsesbrevet. Og det her er så forrygt, så det er der sgu da ingen, der vil tage alvorligt. Så derfor flytter vi ikke på det. De havde bare ikke set frem til, at man kunne ende omkring 2000 med at tage det så forfærdeligt alvorligt, så om det var evangeliet, der var kommet ned fra himlen, altså. Så det er grunden til det. Det er så komisk, det er, i min situation, det er... Men har du altid haft det sådan, ligesom fra da du blev uddannet? Hvor mange år var du præst egentlig? Jamen, jeg var præst i 32 år.
Og havde du det også som præsteløftet dengang, du blev præst? Ja, det er den sorteste dag i mit liv, det var faktisk det, da jeg blev ordineret. Jeg synes, det var så rædselfuldt, altså det foregik inde i Københavns Domkirke. Det var så usandsynligt, ubeskriveligt, hvad de her sorte fugle af kolleger, der dansede rundt der og holdt mig på hovedet. Og så var der en tåbe, der holdt en prædiken, som var så rædselfuldt. Og jeg skulle lige ved at rejse mig op og gå, men så heldigvis min gamle professor, han sad ved siden af mig, det vil sige, at vi gjorde han næsten ikke, før jeg var faldet i søvn, og han snorkede så ganske vidunderligt højt, så jeg tænkte, at kyha, der er der heldigvis en, der ikke tager det her alvorligt, så vi fortsætter, ikke? Og så gik vi så ellers på druk resten af natten bagefter, ham og jeg. Så på den måde har jeg egentlig haft meget afslappet, men for dag, altså da jeg fandme skulle høre på de andre, og så efterhånden fik lov til at begynde at tage en stil, det vil sige, da jeg så blev indsat nogle få dage senere, tænkte jeg, nu er vi over det værste overstået, nu kan vi begynde at prøve at snakke om de her ting, som er vigtige for mig, de ting i kristendom, ja, som jeg synes er spændende, og som jeg mener, vi bliver nødt til i den der sammenhæng der, i kirkelig sammenhæng, og at gå og pirke til for, at folk ikke i deres selvgodhed skal sidde i deres fromhedsmål, og så videre. Nå, men altså, jeg begynder at, så småt at forstå, og så kommer der nogle andre tvivlsspørgsmål ind, ikke, med det samme, ikke? Mm. Men så det, du mener, at der er et budskab her, og der er en vigtig funktion her, ja. Så er der en skør indpakning, og en lidt højrøget, kan man sige, den institution, løfte og sådan nogle ting. Ja. Men det tager så med. Og så er der også penge i skildet. Det kan selvfølgelig, kan man sige, det er et job, altså. Ja, for det er jo dejligt at kunne få penge for at prøve på at tænke sig om. Men hør nu her, altså uanset hvordan man ser på det her, og jeg beder om, at I ser på det stående på jorden med fødderne godt gravet ned i jorden. Personligt prøver jeg at forstå det. Ja, altså det handler om, at vi har at gøre med en historie, som på godt og ondt, har været med til at forme vores tankesæt. Altså nu har vi jo lige det her, der kører ned i Katowice, ikke? Altså jeg mener, det er jo ikke uden, hvad skal man sige, hjælp fra de religiøse forestillinger og andet, at vi er døde så gode til at smadre jorden. Så er det jo altså sådan, at vi bliver sgu nødt til at prøve at se, er det her, de fadæser, vi står med, kommer de derfra, eller er det fordi, vi har gjort det meget smart for os selv ved at misbruge dem på det groveste? Altså, der er en historie, som vi bliver nødt til at prægge i, hvis ikke vi skal blive offer for vores egen historie. Men så lad mig prøve at gå lidt dybere, fordi det var så formen, jeg har hensyn til med kostymerne og institutionerne og præsteløft og alt det her. Så du, sådan som jeg hører dig tale, du nævnte Lindhardt før, ja, som han kom med et yndlingscitater, men det er sådan et, hvor jeg er sådan lidt, ej, nu må jeg lige skulle tage sammen, ikke? Han siger på et tidspunkt, det er i Bibelen, vi finder spørgsmålene, og svarene, dem finder vi så hos Peter Plys. Og så er sådan som gammel fundamentalist, så tænker jeg bare, Jesus Christ. Hold da kæft. Men så, at det du siger, at hvis vi tager selve budskabet, det som er kernen i det, du gerne vil lave her, tænke dig om og formidle til andre, der piller du ligesom alt mumbo jumbo ud af det, altså af miraklerne, genopstandelsen, Gud osv. Du anser det som en nærmest en filosofisk historie, eller en fiktion faktisk, men som har nogle dybe principper, som du kan bruge til noget. Er det rigtigt forstået? Ja, det er nogenlunde rigtigt forstået. Det er rigtigt forstået i den forstand, altså at der bliver fortalt os en historie, og det kunne have været Harry Potter for den skyld, men nu er der altså den historie, som har med gamle lysemænd at gøre. Og den, den køber vi jo ikke som rationelle mennesker. Det er jo ikke altså det, og det vil også være ganske urimeligt, hvis vores verden så ud, som den gjorde tidligere, ikke? Men det, som er interessant hver gang, vi støder på historiske tekster, det er der noget i de her tekster, som faktisk er genkendelige med den erfaringsverden, som vi har med os selv.
Og det mener jeg selvfølgelig, der er her. Og især fordi den så ydermere i så mange århundreder har været med til at forme vores tankesæt. Det vil sige, ja, forme eller misforme den. Fordi spørgsmålet er, i hvor høj grad er man misbrugt det der. Og hvis man ser kirkens historie, så er kirken i alt fald ikke en, der kan vaske sine hænder. Fordi der er edderbuk med lavet meget, hvad hedder, blodig uret i Guds navn. Men når du kommer ned til kernen om at skulle tage sig af sin næste, så vil jeg nok sige, så bliver det sgu lidt svært at slå folk ihjel også, for eksempel. Jo, men jeg whataboutered med korstog og sådan noget, det kan vi pakke væk. Altså, ja. Men det her med, at det er noget genkendeligt, der tænker jeg, at det er måske også genkendeligt, fordi man ligesom har fået pumpet hovedet fuld af det, siden man var spæd, ikke? Jo. Gennem medier og skole og jeg ved ikke hvad, og kirke selvfølgelig i gamle dage. Men det vil sige, altså fordi jeg plejer jo at spørge folk, er du ateist? Og så siger de, ja, de siger enten ja eller nej, men de siger, det ved jeg ikke rigtigt, så spørger jeg dem, jamen tror du på guder? Altså som en entitet, der rækker ind i verden og rammer. Og hvis svaret nej til det, så er svaret, så er du ateist. Det betyder ikke, at du er politisk aktiv ateist, eller hader religion, eller noget som helst. Men du tror bare ikke på de der ting. I den kontekst vil jeg jo regne dig for at være en ateist. Ja, men altså, for så vidt går den historie endnu længere tilbage. Altså det er jo ikke for ingenting, at de kristne i sin tid blev anklaget i Rom for ateisme. Fordi de dyrkede et menneske, og et menneskes liv, og en død mand på et kors. Det var derfor, de satte æselhovedet på, i stedet for. Fordi det skulle ikke noget ordentligt. Hvem sagde, der skal vi lige have... Altså, der er et spottekrucifix fundet på Palatinerhøjen, hvor den korsfæstede havde fået æselhovedet på, for det er altså meget bløst, det der, ja, ikke? Ja. Men altså, hvis man siger, den højagtelse, som lå omkring de klassiske guder, selvom det jo ikke var noget, man led meget af, kan man sige, men det var sgu en anden form for religion, end sådan nogle tosser, der går rundt og snakker om den der mand, der stod ihjel som forbryder, hvor er det gode spørgsmål her? Men det gode spørgsmål er jo nemlig, altså igen, for at sige, hvad er det centrale? Altså, man siger, der hænger en mand på et kors, hvorfor fanden hænger han der? Og det er sådan set det eneste interessante teologiske spørgsmål. Hvad er det? Hvorfor hænger han der? Så kan de sige, han var tosset, eller man siger, han var storhedsvanvid, eller det var Gud. Ja, okay, hvad mener I om det der? Men altså, hvorfor hænger han der? Og er noget genkendeligt i det lidende menneske der? Ikke? Men der bevæger du dig også ind i en tolkning af kristendommen, vil jeg mene, som er moderne i forhold til altså måske de sidste 100 år. Fordi ellers fra år 0 havde jeg sagt, at nu så 100 i hvert fald, og så op til år 1900 i hvert fald. Der er folk, der troede fuldstændig bogstaveligt på det. Ikke? Og det er jo faktisk store bevægelser, og det har jeg jo fundet ud af, efter jeg er gået ind i det her. Inden for kirken, der også gør. Altså, jeg har været over i Bibelbilledet over i Vestjylland. hvor jeg tænkte, jeg troede kun, der var Jehovas vidner, der var så skøre her i landet, men der findes altså også nogle andre. Det må du da være stødt på i dit lange liv som præst. Du må jo kende det der kirkesamfund rigtig godt. Selvfølgelig gør jeg det. Ja, altså, det tror jeg, vi gør det. Men jeg må lige tænke på, altså, jeg så i går på Politikens netavis, at der var en eller anden familie, som var blevet kaldt til orden, fordi deres barn ikke troede på nisser. Og det var kedeligt, at han ikke gjorde det i børnehaven, fordi det ødelagde det hele. Og jeg ved sgu ikke, hvis jeg havde fået sådan en henvendelse. Så tror jeg nok, at jeg var gået amok og sagt til, hvad fanden vil der i? At min søn er begændt nok til ikke at tro på nisser, han skal da ikke lide for under det. Og sådan kan man sige, sådan er kirken for så vidt fungeret. Også den har sagt, at I må sandelig ikke tro på noget, eller I må ikke gå udenfor og det, som vi har stået af som tro. Og det er jo noget frygteligt noget, men omvendt må man jo sige, at hvis mennesker er enfoldige, og det kan man jo godt opleve, både når børn er enfoldige og tror på julemanden, eller når gamle mor måske mener, hun skal op og møde sin gamle ægte mand op i himlen og sådan noget, jamen okay, altså, jeg vil sige, det er ikke eventyrets form, eller, som jeg protesterer imod.
Men jeg protesterer imod, hvis man ligesom, hvad skal man sige, hvis ikke der er konsistens i det man i de forestillinger, så fordi jeg er sikker på, at du kan finde masser af enfoldige mennesker, som tror på de mest besynderlige ting, men som faktisk kommer smukt igennem livet, altså som ordentlige mennesker. Men lige så snart man begynder at køre sådan dommeregnskab, og det er jo, mener jeg, at kirkens folk gør, at de på en måde lader som om, og så videre, og lige vil sige, at de sgu ikke en fælde. Og det er sgu ikke til at holde ud. Jeg har to spørgsmål, og jeg stiller lige det ene, før jeg stiller det andet, som så ikke glemmer det, så kan I hjælpe mig med at huske på det. Det første, det kan du så vente med at svare på, er kirken simpelthen for rummelig? Fordi den rummer måske nogle tankesæt, som ikke er sunde for mennesker. Men nu kan vi lige parkere det. Men det andet, du siger, altså, ateistisk selskab, og jeg som ateist, jeg vil jo ikke forbyde religionen. Og jeg vil jo ikke tage troen fra nogen. Og jeg vil heller ikke ødelægge folkekirken som sådan, selvom jeg dybest set tror på, at verden ville være bedre uden alle de der forestillinger. Men det er så min sag. Men hvorfor, altså kunne du ikke lige så godt, altså hvis man tager de der 5 milliarder, eller meget nu folkekirken koster om året, kunne det ikke investeres lige så godt i psykiatrien, eller hos filosofer, eller noget andet? Hvorfor skal man pakke det ind i de her, det moderne ord, narrativer? Altså hvorfor, kunne vi ikke undvære de ting? For jeg er da sikker på, når jeg hører dig tale, at du sikkert kunne være super god til sjælesorg, for eksempel, og det har jeg mødt flere præster, hvor jeg tænker, jamen det kunne jeg være ekstremt god til. Jeg kunne sagtens forestille mig, at man kunne have nogle meningsfulde samtaler med en præst, uden alle historierne. Hvordan er din holdning til det? Giver det mening? Ja, men ikke, jeg synes ikke, det er nogen rigtig god mening. Okay, jeg synes, der er stadig noget, jeg ikke forstår. Ja, men jeg tror faktisk, at hvis jeg må lov at tage udgangspunkt i det første spørgsmål, så kunne det her, ja. Og så tage om det også. Fordi jeg vil sige, de der kirker, de behøver ikke at være der. Nej, det gør de sådan set ikke. Fordi man kan, ligesom vi jo også gør her, kan man indkalde til eftertanke hvor som helst. Men at det er vigtigt, at der er nogle steder til eftertanke. Det tror jeg ikke, der er nogen tvivl om. Altså, så hvor, men det kræver så, hvis det skal være vigtigt, selvfølgelig, at man ikke er bange for at udfordre sig selv og hinanden med den historie, som man er rundet af, og med de forestillinger, man skal rundt på. Men det er vigtigt, og derfor kan kirken for så vidt ikke blive stor nok. Altså, det er markedspladsen. Altså, det er det jo historisk set. Er det et marked, eller? Men historisk set er det jo det sted, hvor alt foregik fra, altså hele det intellektuelle, og det statslige, og alt muligt foregik der. Altså, selv, men er det ikke en anachronisme? Jo, selvfølgelig er det det. Altså, de bliver jo blevet flovende. Det er jo også taget ud af det. Jo, men hvorfor skal kirken være så tolerant, at man tolererer ting, man ikke tolererer andre steder i samfundet? Nej, men det... Altså, for eksempel, at bøsser... Altså, nu ved jeg godt, det er meget få, men der findes jo faktisk... statsbetalte præster, der tror, man kan helbrede homoseksualitet gennem bønnen, ikke? Altså, hvorfor er det... Jamen, det er da også, de skulle også være noget svineri, altså. Ja. Det er klart, det synes jeg, det er. Men, hvis man gav magten tilbage til folket, for det har den altså ikke i dag i forhold til kirken. Kirken er sådan set det sidste, der er tilbage i enevælden, når det kommer til støvende. Selvom man har sådan noget... Det er noget meget enevælde. Noget. Men de har ikke nogen reel magt. Og selvfølgelig skal man sige, okay, skal der være et hus i sognet, altså i sognet, vi har, hvorfor de kan få lov at, komme i alle mulige mærkelige situationer, når de har sov og glæde, og hvad det nu kan være, og tænke sig om, jamen, så er det dem, der tager ansvaret for dem. Og det er ikke kirkeminister og biskop og alt det der. Ja, kirken har jo magt, den har været, der er adgang til folkeskolen, for eksempel. Og det skal den heller ikke. Ja, okay. Så jeg har et par enkelte spørgsmål sådan lige hurtigt, så synes jeg, at vi skal lade folk spørge. Ja, selvfølgelig. Går du ind for en adskillelse af stat og kirke? Er du sekulært indstillet? Og til sidst, er du ateist?
Ja, det, altså det sidste kan jeg godt svare ja til uden videre, fordi det selvfølgelig er det, fordi det giver ikke nogen mening. Herre Gud, altså, jamen. Men det synes jeg er smukt. Ja. Altså, det, jeg synes, det er ikke for latterliggøre eller noget. Nej. Ja. Men altså, i dag giver det jo ikke nogen, altså, at bruge ordet Gud, kan du kun gøre, hvis man siger, som litterær figur, som symbol eller sådan noget. Ja. Men det, der er ikke nogen, der er jo ikke nogen realitet bag glosen Gud. Så derfor bruger vi den kun, ligesom vi kan sige, altså, jeg er den julemand i dag, ikke? Altså noget af den stil der. Jeg så at kysse mor for det. Ja, præcis, ikke? Altså, nej, men og de skifte finder jo sted. Altså, man forstod, at jorden drejede sig rundt om solen i sin tid, ikke? Der var der jo bagefter en helvedes ballade. Fordi nu røg sgu alle de der krystalhimmel og alt det der, folk blev bare forvirret, hvad det er, alt muligt der. Så. Men der skete også noget mentalt med os dengang, fordi pludselig var vi ikke i den der trygge, under den der trygge æggevarmer, han havde sagt. Der sad ikke en Gud deroppe og passe på det hele. Så. Det hele blev større. Det hele blev større, og mennesket blev faktisk et ensomt menneske i et fjern hjørne af solsystemet. Ja, ja. Og det kravlede jo ind i os, og der fortæller man jo om, at det blev en vending, som simpelthen ikke kunne, altså, man kunne ikke tænke den fra eller væk igen. Men nu har vi det så sådan med Gud, at jamen, altså, det giver ikke nogen, der pokker, det er jo ikke nogen produktive tanker overhovedet at sige Gud. Så at nogen, som bliver ved med at gøre det, og jeg synes, det er jo, der går mere og mere Gud i den, alle taler om Gud, som om det var løbet. Jeg synes, det er ved at blive politiseret i de her tider, at man ikke har lyst til at skrive politiseret. Men det er jo ligesom med Danmark, ikke? Altså, det er jo også nogen, der har taget det. Altså, vi elsker Danmark, det gør vi sgu da nok, men vi er sgu da ikke nødvendigvis med til den samme julefrokost, som har den danske folkeparti. Nå, der tænker jeg jo, at tak med, at flere og flere danskere betegner sig selv som en ikke-troende, så er der også flere og flere, der betegner sig selv som en kristne. Og hvis den kristne identitet ikke bygger på en tro, så må det være en anden form for identitetsmarkør. Og jeg tænker nærmest, at det er blevet politisk korrekt ord for at sige, at man er nationalist. Altså, og det er ikke fordi, jeg er venstreorienteret, men det er bare den fornemmelse, jeg får en gang imellem. Fordi jeg synes, der er mange, der taler om det nu, som ikke gjorde det 10 år siden. Men jeg ved ikke, om du har du spottet den sammen? Er du enig med mig i den vurdering? Jo, det synes jeg meget rigtigt. Ja. Men altså, endelig svar på det første, det er, ja, jeg er en kristen ateist. Ja, okay. Og det er fint. Men det synes jeg, det er helt ok. Men så til allersidst, når du så har en kollega, nu er du emeritus, ikke? Jo. Men altså en folkekirkepræst, som lærer sine konfirmander i jorden, er 5.500 år gammel, og samtidig siger, at der findes faktisk ikke nogen beviser for evolutionsteorien. Hvilket jeg mener er hjernevask, faktisk, for det er sådan, jeg vokser op. Er det rimeligt? Hisser vi os for meget op i jeres sidste selskab, hvor vi prøver på at gøre opmærksom på det? Nej. Altså, når vi nu har de der åndssvælde biskopper, så det mindste, de kunne gøre, det er så at trække dem ind til nogle tosser og sige, nu må jeg altså lige styrre jer, ellers er det fandme ud af vagten. Altså, ja. Det gjorde hun også, men han kan selv gå ud af vagten. Han sagde bare pænt nej tak til efteruddannelse, kan man sige. Ham med præsten her, vi snakker om. Okay. Mads Jacob Jacobsen nede i Sønderborg. Ja. Ja, men det er jo rigtigt. Altså, men selvfølgelig, og det er derfor, at magten skal tilbage til, altså, eller magt tilbage til, men magten skal overgå til folket. Fordi hvis folket så siger, vi vil samtidig ikke finde os i sådan en tosse, så ud af magten. Ja. Så allersidst, kirkestaten adskilt, eller skal det helt være sammen for at holde styr på skidtet, eller hvad mener du? Jamen, altså, der løber man sådan en hel masse prangproblemer, fordi vi kan heller ikke ligesom sprænge alle de gamle kirker i luften. Der bliver en blanding på en eller anden måde. Men altså, vi har sgu ikke brug for andet mere end en kongelig bygning til en direktør. Men så er vi jo også i en form for statssammenhæng. Mm. Ja, det er man måske egentlig ikke. Men altså, jeg vil sådan set godt sige, at vi bliver lidt skilt i det. Mm. Okay. Men problemet er jo bare, at sådan som det ser ud i dag, så ved vi jo godt,
hvem der er, der løber med forsamlingshuset i sognet. Det er alle dem, som mener, at de har forpagtet, de har, i stedet for at sidde i frimærkeklubben, så sidder de og tager i kirken, og de har forpagtet både Gud og det hele. Jamen, jeg har det nogle gange som om, at det ikke er en kamp med religionskritik, men det er mere sådan en arbejdskamp deroppe imod, nogen der forsvarer deres job, ikke? Jeg synes, noget af det vigtigste, man kan gøre som kirke, det er at holde stolen fri for Gud og alle mulige andre. Der er ikke nogen, der må sætte sig i den stol. Det er grundlige mening. Nu vil jeg simpelthen lade folk spørge vores ærede gæst her, for jeg synes, det var rigtig fint. Jeg blev klogere. Jeg kunne snakke langt til dig, tror jeg. Du er også en hyggelig fætter. Så jeg kigger lige ud her. Der er en hånd derovre, og der er tre hænder. Jeg ved ikke, hvem der kommer op først. Er der nogen, der er over på det? Det er derovre, får jeg at vide. I min løbesoladebold. Jeg er nødt til at spørge, hvor mange præster og teologer vil du mene, er ligesom i din klub, eller tæt på at være i din klub? Ikke nødvendigvis, som vil kalde sig selv ateistiske kristne, men som i hvert fald har den samme afstandstagen til de centrale dommer. Altså, jeg tror desværre, om jeg må sige, at jeg er den frækkeste af dem alle sammen. de bliver underligt spattet, eller sådan, altså, svage i koderne, når man kommer til at snakke det der. Men altså, jeg ved jo også godt, at der er en hel del af dem, jeg kender personligt, ikke? Som egentlig er der. Men de går, synes jeg, fejl som katten om den varme grød. Så hvis man tæller vatnisserne med, hvor mange vil du så kende på? Hvis du tæller vatnisserne med, så vil jeg skyde på. Jeg vil skyde på, at der er en fjerdedel, som faktisk er bevidste om, at de har et problem her. Og så er der en fjerdedel, som er pisse ligeglad med, at de overhovedet har nogle problemer, fordi de ævler bare at løbe sig alligevel. Det er jo lige meget. Altså, herregud, der er jo ingen, som kan sige, der er jo nogen tror på det, så det skulle da lige løbe. Og så er der en fjerdedel, der går rundt, og hvis man siger, de kan huske så meget teologi nu, så de lever i de der teologiske verdens, af de gamle verdensforestillinger, sådan lidt lutherdom. De kan mødes til konventer hver tredje måned, og diskutere de samme ting, som deres oldeforældre gjorde. Og så er der så den sidste tredjedel eller fjerdedel der, det som er totalt kulsort i vejret. Og så tager det hele, hvad skal man sige, for pålydende, ikke? Altså, de har jo gjort skriften til sådan en uomgængelig ting. Altså, det er jo så ikke engang helt sandt, for det er ikke dengang, hvor vi havde de der første, nej, det er ikke den første, men vi havde noget ballade med det der med Grøsser for nogle år siden, eller for en del år siden. Nej, så glad vi. Og fordi skriften, der står jo altid noget, det er noget rent noget, ikke? Ja. Men jeg husker jo, at hende der Fromsgaard, tror jeg, da hun hed, som så sagde, at det var ikke, hun mente ikke, man skulle følge skriften, der stod, at de skulle slås ihjel. Og det er dog altid noget, men det er jo der underlige relativering, der lige pludselig kommer ind i det tekstsyn, eller det skriftsyn, kan man sige. Nej. Så altså, en fjerdedel, som jeg vil kalde anstændige, en fjerdedel, som er nogle røvhuller, han har sagt, og en fjerdedel, som er gammeldags fortinet, og så en fjerdedel, der er kulturer. Altså, jeg tænker, at en af de ting, der vil ske, hvis man adskilte stat og kirke, godt være, ville blive mindre, men så får man præster, der egentlig havde et kald, ikke? Altså, ikke sådan nogen, der så karrieremuligheder og snakkede om arbejdsmiljø og hæve sænkealder, så det bliver på en måde være en meget federe kirke, men også måske lidt over den kuldesorte side, som du siger. Altså, jeg kan sige, at jeg er startet som præst som 28 år her på Frederiksberg. Der var det var altså virkelig også nogle trælse kolleger gennemgående. Og det eneste, der virkelig kunne ophidse, det var sådan set, når man tæller med køl. Det var skruet og højt i 32 år. Ja, det jamen, kan man godt sige. Og jeg var faktisk også temmelig for tvivl, tænkte, at det har ikke været rigtigt. Og så spurgte jeg en af de få hvide mænd, der var herude, han havde sagt, hvordan fanden er det blevet sådan? Det kan da ikke være rigtigt, at det er derfor, de er blevet teologer.
Så sagde han til mig, hvis du vil undgå at blive sådan, så skal du gøre som følger. Du må aldrig læse nogle af de der teologiske pjæser, der kommer ind fra forskellige missionsselskaber og andet. De kommer sådan gratis til præster og sådan noget, ikke? Og du må aldrig holde Kristi Dagblad. Du skal være det direkte hen i skraldespanden. Og det har jeg stort set efterlevet. Det er altså sidste, men, men han havde jo ret i den forstand, og det er en meget vigtig pointe i og for sig, og det, det rører mig noget, som jeg synes er meget besværligt. Fordi, jeg mener, når jeg ikke har ville læse det møgblad til Kristelig Dagblad, som jo nok kan nogle ting, som ikke er så dårlige, men, altså, men fordi hele deres teologiske kirkelige syn er så ulækkert. Og man kan sgu ikke se det dagligt, uden at man, selvom man ikke er enig, uden at man efterhånden begynder at tro, det er dem, der sætter agendaen. Man begynder at diskutere med det hele tiden. Det vil sige, de tvinger en til ligesom at være i en samtale med det der. Og så kan man sgu tage, altså, jamen, så kan man bruge sit liv på, at hade Søren Krav, det er sgu da for kedeligt. Eller nogle af de helt sorte og sådan noget, ikke? Åndssvagt. Så, så må man sige, jamen, jeg gider overhovedet ikke snakke om det der. Jeg vil forsøge at gå til det på min helt egen maner, eller sådan, som det giver mening for mig. Og så må de have sagt, som de vil. Så, nej, det var ikke Lundberg, det var Lundsten. Ja, men det var tæt på. Ja, men Lundberg kan ikke godt. Så har vi et spørgsmål til her. Jeg fornemmer, at julen er ved at indfinde sig, faktisk. Det vil jeg så sige. Ja, Tom. Nu snakker du om kirken, som for dig at se var et sted, hvor man kan gå hen og tænke, og som et sted, hvor man kunne have om tanker. Ja. I min verden, der er det jo altid, der er sådan et sted, hvor man så kunne sådan parkere på et tanken udenfor. Ja. Og at det netop var derfor, at en af grundene til, at man havde overbygningen på religionen, at man sådan, alt det var rende, fordi man sådan parkerer, og så blev man ikke tænkt mere på det, og så havde man fået løsningen. Så hvordan hænger det så sammen? Har du selv oplevet, at der er mange, som er kommet ind og rent faktisk gerne har ville diskutere filosofiske emner, og faktisk har tænkt, kommet ind for at tænke? Altså, min far, som blev præst i en lidt højere alder, end jeg blev, han var så skidt også på folk, fordi de lagde hovedet i våbenhuset. For det synes jeg godt, at det var en syneri. Det skulle de have med ind at bruge. Og det kan jeg kun være enig med ham i. Men jeg ved godt, der er et problem. Men en af problemerne har præsterne også selv skabt. Fordi, og det, der gør, at jeg heller ikke kan bruge kirkerne til særlig meget eftertanke. Fordi jeg bliver fuldkommen tosset, når jeg ligesom bliver slæbt ind i den der, altså bliver taget til indtægt for det, som den der præst står der og ørnefuldt og vælter ned over mig. Det vil jeg sgu ikke finde mig i. Men det, som jeg, hvor jeg mener, at det giver mening, og det tror jeg ikke, fordi det skal være en filosofisk café eller sådan noget, men der, hvor jeg synes, det giver mening, det er, at fordi den historie er betydningsfuld i vores kultur, at vi så prøver på, altså med godhed for at læse den med åben sind, så samtidig med også at prøve på at sige, jamen, hvad i himlens navn har det egentlig at gøre med de erfaringer, vi har gjort os? Og hvor kommer det her til kort? Og kan det forstås i nogen sammenhæng, så de i hvert fald ikke ender i den der modbydelige selvgodhed, som jo egentlig altid er en fare for enhver form for menighed. Hvad enten er det politisk, eller hvad fanden det er, ikke? At man sidder der og giver sig hinanden ret. Ja, vi er de rette, og de andre derude, det er nogle skider, ikke? Så det er derfor, jeg vil ikke ud i, at man skal til at lave intellektuelle, hvad skal man sige, kursusforløb, som i stedet for gudstjenester. Men jeg vil godt derhen, hvor der er fuldkommen åben, folkelig diskussionsret. Altså, diskussion, det betyder ikke, at man absolut skal skændes med dem, der sidder i kirken, men altså, jeg er som præst tekstens første læser, og jeg har gjort med kunde af overvejelser om, hvad rager det egentlig også i dag. Og så må jeg udfordre mig selv og dem, der sidder dernede. Og så har jeg sgu da oplevet, altså jeg vil sige på den måde, jeg har haft, og mener også, at jeg til en vis grad kunne leve op til det, to maksimer for mit arbejde. Aldrig at udtale mig imod bedre vidende. Aldrig at gøre det. Det kan jeg også med begravelse, det var ikke altid lige nemt at komme igennem med det. Og bestræb mig på, at når folk gik ud
var de i hvert fald ikke blevet dummere. Det er også svært, men det kan jeg skulle lade sig gøre. Jeg bliver nødt til... Jeg ved godt, der er et spørgsmål. Men det må også være svært, når det kun er den ene bog. Altså, det må ikke... Hvorfor dem grækerne? De har været også... Jamen, altså, undskyld mig. Hvad hedder det? Der flyder jo masser af tekster ind via de der tekster, ikke? Fordi, jamen, det er jo ikke sådan, at han har sagt, at den barmhjertige samaritan kun findes i en udgave, det er den, der står i det nye testamente. Altså fordi problematikken er om at tage sig af hinanden, den er jo, hvis man siger, til at finde tekstbillet for i andre sammenhænge også. Men det er for at få gjort rummet så stort, så man kan ånde i det, uden at blive voldtaget af en eller anden sort mand deroppe eller dame. Jeg ved, der er spørgsmål, men jeg ved ikke, om det kan gøres kort, men jeg kalder mig selv for et ritualløst menneske, for jeg vokser op med ikke at holde jul og fødselsdag og sådan noget. Jeg har ikke alle de der ritualer. Nej. Kun meget, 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 meget lidt. Så hvorfor er det, at du har brug for ritualer så? Altså, hvordan kan det overhovedet give mening at gennemføre en gudstjeneste med de ting, du siger? Altså, har det været dig imod, eller var det bare noget, du ligesom gjorde, fordi det fulgte ligesom med jobbet, eller var der en mening i selve ritualet, det forstår jeg ikke? Nej, jo, altså i den forstand, altså kan man sige, at jeg kan godt lide, altså jeg har en god puls for historie. Og jeg synes jo, det er sjovt, altså jeg synes jo for så vidt, det er sjovere at blive bekræftet af en tekst, der er ældre end mig selv, end af en, der er på samme alder og yngre. At det er det yngre, det kan jo så hjælpe med på, at der er også for fremtiden, ikke? Men altså, men det, at man støder på noget, og man siger, gud, det er jo faktisk en fantastisk tanke, det der. Det er jo faktisk svært og stærkt. Tænk, hvis det er udfordret, eller tænk, hvis vi udfordrer det. Så derfor kan jeg også godt gå med til, at meget af det der ritualhalløj, at det er forsøg på at sætte hvad skal man sige, tænke videre på, eller sætte i scene, eller sådan noget. Men jeg øvrigt brød mig ikke særlig meget om det. Det gør jeg faktisk ikke. Altså, og jeg synes... Den juleaftenskudstjeneste der med... Nå, men det synes jeg nu sgu da egentlig er meget hyggeligt. Altså, vi synger nogle sange, og vi hører nogle tekster, og så kan man forhåbentlig få sagt et eller andet, der gør, at de kan gå hjem, og i alt fald ikke føle, at verden går under, fordi deres jul går af helvede til. Det er sgu da totalt noget, man kan jo måske hjælpe en del med. Altså, jeg synes faktisk, det er ret sjovt. Altså, det må jeg sige. Det ser jeg altså ikke ned på, det der. I det hele taget ser jeg ikke ned på gøjlet, men jeg ser ned på, når gøjlet ikke er hjerteligt og folkeligt, men bliver sådan noget, man skal bruge til at pacificere folk med. Men, og når det bliver sådan med meget himmelvendte øjne og pisse og papir, så bliver jeg rigtig ked, fordi hvad handler det om? Det handler om, at man synger noget, og man hører noget musik, og der er noget musik, der spiller. Det synes jeg, det er ikke særlig, det synes jeg, er rimelig livsbekræftende. Så er der nogle tekster, og det kan man sige, at de ikke er altid lige gode, og dem kan man så tale imod, det er da altid en god ting, ikke? Og så, hvad hedder det, så siger man så jo altså i øvrigt, hvad hedder det, goddag, velkommen til, hvis der er kommet nyfødte børn til, og sådan noget. Det der hedder dåben der, og sådan noget, ikke? Det er jo postevand direkte på kommunen, så der er sgu ikke nogen fare forbundet med det, vel? Og så er der noget mad og drikke, og det kender vi også i alle mulige andre sammenhænge. Altså, jeg ved godt, det er symbol. I den måde, man får det der, men det er jo ikke, det er sådan set noget meget lystbekræft, noget alt sammen, men det bliver lavet som om, at det her, det er noget særligt, og det er jo vanvittigt, det er jo skide op, altså det, altså som min forgænger Torbæks søn sagde, at grunden til, at man ikke fik hvad hedder det, krigkyllinger til aldergang, det var fordi, det svinede for meget. Altså, ja, men jeg forstår, hvad du siger, selvom jeg vil ikke have brug for det der ritual. Nej, det er ikke meget, meget. Så var det Johannes her, tror jeg. Ja. Med nissehugle. Ja. Det var meget med nissehugle, ja. Jeg synes, det er enormt forfriskende, at du simpelthen stiller op og taler rent bag, og det vil jeg have rost dig for, det er meget forfriskende. Det tror vi er enige i, altså. Ja. Ja. Min spørgsmål, det er sådan en intervention spørgsmål. Nu har du forkastet Guds, en skaben Gud, ikke? Mm. Hvad står du så tilbage med, som bare sådan et alternativ?
Nå, men altså, jeg ved jo ikke, hvad jeg for så vidt står tilbage med. Jeg kan bare sige, at det bedste bud på, hvad der er vores grundbetingelse eller grundvilkår, det er vel det der Big Bang, så. Hvad siger det? Hvad det siger? Ja. Det siger noget, som jeg faktisk synes er meget vigtigt, og som man har haft meget besvær med i teologien i virkeligheden, fordi hvad, altså når man nu tænker det der Guds halløjse, ikke, altså skabelsesgud og alt muligt, ikke, hvad, problemet har altid været det med, hvordan pokker får man mennesker til at udzone sig med, at de er dødelige mennesker, og at livet her er godt nok? Ja, hvordan forliger vi os med dødsangsten? Ja, hvordan forliger vi os med dødsangsten, og hvordan forliger vi os med, at det her liv er godt nok? Det nytter ikke noget, hvis det der tager os rammen over korset og siger, det er vist ikke lige mig det her, fordi folk er der nogle venlige nogen, de har slet ikke sat for mig og sådan noget. Nej, det, der er, hvad der er, søde venner, ikke? Og der synes jeg, men det er jo på den anden side, at i fantasien, i forestillingen om, jamen der er måske der, og på den måde, som mennesker i mange århundreder har levet, så kan man godt forstå fattige og elendige mennesker har tænkt selv, der må for helvede der være en retfærdighed i hinsides graven, for her er den sgu ikke. Ja. Men hvis man kunne få folk til at forstå, at retfærdigheden, det er altså noget, som det er en menneskelig idræt. Det er sådan set ikke noget grundstof i naturen, eller heller ikke i himlen. Altså det vil sige, jeg tror sgu, det er bedre at sige på det måde. Under et af korstogene under Ludvig den Fromme af Frankrig, der møder en af riddersmændene en gammel dame, fortælles der i din saga om ham, eller hvad fanden det nu er for noget. Og en gammel dame, hun kommer med ild i den ene hånd og en krukke vand i den anden hånd. Og så spørger han, hvad hun vil med det der, og så siger hun, jo, jeg vil ned i helvede og hælde, og slukke ilden ved vandet, og så vil jeg i himlen og brænde himlen ned, fordi folks gode gerne kan springe af, at de holder af Gud, og ikke af frygt for noget som helst. Det er jo et forsøg på at forsone sig med, at det her liv, det bærer lykken i sig selv. Ikke? Det bliver sådan set skabt, eller klart, synes jeg, på en meget smuk måde med Big Bang. Fordi alt, hvad, hvis vi skal tro teorien, så er alt, hvad der er kommet til siden da, det har jo ligget indfoldet i en eller anden forstand, ved ligge som en mulighed, som et potentiale i det her bam i sin tid. Ikke? Hvad betyder, at det er altså ikke bare stjernetågerne, de sorte huller og hvad ved jeg, som er, hvad skal man sige, Big Bang skabelse. Det er også forudsætning for alle vores dårlige vittigheder, alle vores drømme, alle vores religioner for den sags skyld. Det vil sige, det er alt sammen noget, der skal tages alvorligt som resultat af Big Bang. Det synes jeg gør, at man ligesom bedre kan holde ud og høre på alle de videnskabelige udlægninger af naturen osv. osv. At når der vi må sige, ja, men husk nu også, at dine dårlige vittigheder kommer også derfra. Og hvis du nu øver dig lidt bedre, kan det være, at de ikke bliver så dårlige. Og der var jo i 60'erne en diskussion mellem Bohm, det var 70'erne måske, Bohm og Prigozhin. Bohm, som var buddhist nærmest, ikke? Og mente, at talte om det var andet med holografer, og det er holografisk og alt det der. Og han havde sådan en forestilling om, at dybest set, så var der en eller anden stor harmoni i universet. Ikke? Og Prigozhin sagde det modsat. Nej, der er aldrig ligevægt i noget som helst. De forskyder sig hele tiden til nye, korte ligevægtsting der. Ikke? Og det svarer sådan lidt til den her med sommerfuglevingen, ikke? At et eller andet sker, og så kommer noget andet. Og det er jo en smuk, og den og tanke, som følger meget smuk med meget af det der stof, vi også har i evangeliet i litteraturen der, at det kan godt være, at vi er nogle små magtesløse tosser, men det kan jo også godt være, at vi i hvert fald kan fortælle en lidt bedre vittighed, hvis vi prøver at tage os lidt sammen og gøre verden lige en smule smukkere, og at det i sig selv er med til, at den får en chance. Og så skal jeg lige høre, om der er et enkelt spørgsmål mere. Var der en herovre? Ja. Der er her. Ja. Er du først fra? Ja.
Og så tror jeg, at vi snart skal holde en pause. Du sagde, at det var en af dine sorteste dage i liv, da du blev ordineret. Ja. Du må jo trods alt have vidst lidt om, hvad du gik ind til. Jo, men det vidste jeg. Jamen, det vidste, jeg vidste meget om det. Jeg nævnte, at jeg var... Jeg vil bare spørge, altså, om du har tænkt dig som havkat i hyttefaget, eller var det noget, der kom til senere, eller... Du kunne jo have fået en karriere på alle andre felter, som ja, ikke? Ja, jo, det kunne jeg prøve selvfølgelig. Men nej, men altså, jeg nævnede, at min baggrund var højskolen. Og det er jo sådan en grundvisk, en ganske mindre grundvisk højskole. Og det var jo et sted, hvor man diskuterede litteratur, og man diskuterede historie, politik, og kunst, og teater, og teologi, og kirke, og hvad fanden er bunke for. Alt sammen. Og det var, og det, jamen, det var sikkert meget sludder, der blev sagt, men retten til at diskutere, og kaste sig ud i en diskussion, var, hvad skal man sige, at man var sandtro i sin tilgang til det. Man prøvede virkelig, om man kunne forstå det. Ikke at man var op, hvad kan man sige, bragt til et eller andet meget højt stade af indsigt. Og den der fornemmelse af verden, der hang sammen i noget, der var vigtigt, og noget, som der var ved at slås med, det var en naturlig tilgang til at sige, hvor finder jeg den bedste historie? Den historie, der er allerskabest at tale om. Og det var for mig at se, det blev det efter at jeg havde læst Grundtvig, jeg skrev specielt om Grundtvig. Altså da jeg sad med hans gamle tekster der, og hans håndskrift kunne bedre det, så begyndte det, altså jeg vidste sgu ikke andet end at være præst, for det her det skulle da for sjovt. Men jeg kendte jo også fra min barndom og så videre, altså, og de der folk, der kom, der den gamle P.G. Lindhardt og sådan noget, jeg vidste jo godt, at der var masser af tosser inden for folkekirken. Og jeg synes, det var meget smule kedeligt, når jeg engang kom med mine forældre i kirken, bortset fra et enkelt sted, ikke? Men frisproget var der. Og jeg har virkelig aldrig, heller ikke derhjemme med i forhold til mine forældre der, vi har aldrig følt, at det ikke var vores det her. Altså vi havde også del i det her. Og så måske en ungdomlig trang til at forandre? Ja, selvfølgelig. Jeg fandt en ungdomlig trang til at få fingrene i det og prøve på at fatte, hvad det var for noget, og så smide det væk, som ikke var noget værd. Mm-hmm. Altså grundtvig, at noget af det, der chokerede mig meget ved at læse Grundtvig, skulle jeg helt til at sige, det var jo pokken, at jeg synes jo ellers, der var rimelig godt damp på i min barndom, men han var jo meget, meget voldsom og grovere, og meget skarpere, end hvad jeg hørte på højskolen. Så jeg tænkte, ja, altså, men han havde det sgu da heller ikke fornemt. Han var også blevet sat ud for arbejde på en periode, ikke? Så altså, det var fint nok. Det var fint nok. Jeg har sgu min arveret til det der. Det har han hver, som vil have det. Grundtvig, han er meget mere den gængse historie, vi hører. Kan vi nå et meget hurtigt spørgsmål, fordi så holder vi pause, drenge, herovre, når vi har et spørgsmål. For et år siden, der fejrede vi jo 500 år fra Luther. Ja. Og den her forening havde også spændende interessante møder om det. Og det, der jo ligesom var det bærende budskab i meget af det, vi så i medierne, det var jo, at uden Luther, ingen demokrati, ingen ytringsfrihed, ingen velfærdsstat. Hvad er din teologiske vurdering af det? Ja, det mener jeg, at være prøvet. Men altså, selvfølgelig, det er ikke altid lige bredt ud af, men, altså, men det er ikke så simpelt, som det bliver stillet op fra kirkens side. Bestemt ikke. Det er rigtigt, at hvad skal sige, det sociale sikkerhedsnet ændrer sig, jo, da klostrene er væk, altså den katolske kirke holder op med at fungere. Og det vil så sige, at så må man lave nye institutioner, der gør noget af det, som klosterne i sin tid gjorde, ikke? Og på den måde er det jo rigtigt, at de første former på fattighjælp og den slags. Men demokrati er det hele set ikke været lige begejstret for, det kan man ikke påstå. Men det gælder både for Grundtvig og for Luther, at indimellem havde de nogle uendelig klare øjne, som så noget, som faktisk var vigtigt. Altså Luther faldt sgu meget over sin egen fødder og lavede mange gange ting, men man må sige, at hans fornemmelse for, at mennesket var sat fri, om end det stadigvæk var i sit folkelige passe i, altså havde sin gudstjeneste, som man sagde, i kald og stand. Altså, og det var ikke i kirken,
det var ikke i kirken, man blev from, eller var from, det var from i arbejdet. Ja. Altså, kirken, der er ikke nogen hellige steder og hellige tider i luthersk tænkning, og det er jo en befrielse, vil jeg sige. Det er en lang historie. Det er en lang historie. Det er en meget lang historie. Hvis du forvalgte Max Webers, den protestantiske etik, han er sådan en sociologisk studie fra 1880'erne, som vi nu husker, så vil du i hvert fald kunne genkende, at der er ting, som formodentlig har været styrkende for den nordeuropæiske måde at tænke politik på. Det tror jeg ville være det sidste ord. Ved du hvad, jeg er utrolig glad for, at du kom. Jeg ved ikke, altså du må jo tilgive mig, hvis ikke jeg har fulgt op med i debatten og sådan noget, men jeg savner at høre sådan nogle stemmer som dine i hvert fald, ikke? I stedet for at vi bare sådan nogle kulsluttede ateister, men der er også nogen, der ved noget, hvad vi snakker om i forhold til noget kritik af folkekirken. Men du gør sikkert en hel masse, som jeg bare ikke har opdaget. Men det vil jeg da prøve. Nej, jeg gør ikke så færdig meget. Nå, du må jo se at tage det. Men i hvert fald, tusind tak, fordi du kom og give Torben en god ord. Så holder vi lige et kvarters pause, så folk kan gøre, hvad de skal, og så ringer vi til små artister.